sker der, når ønsker at blive set bliver større end sandhed? Det undersøger musicalen Dear Evan Hansen, der for første gang er blevet bragt til Danmark i Skuespillerhuset, en af de kongelige teaterscener. Musicalen havde altså debut i 2015 og er efter sigende altså blevet fremført på for eksempel både Broadway og West End. Dear Evan Hansen handler om en ung mand, som der er ramt af angst og føler sig meget ensom. Som der bliver fanget net af sine egne løgne. Og han bliver så en dag del af det fællesskab, han altså længes efter. Men på hvilken bekostning? Nu hvor vi har snakket om forestillingens overordnede temaer, så er det jo faktisk meget relevant, at vi begynder at snakke om skuespillernes spillestil. Fordi det faktisk igennem skuespillernes krop og stemmeføring, at vi faktisk i forestillingen Dear Evan Hansen, at vi ser, hvordan ensomhed er og behovet for at blive set. Dear Evan Hansen, vores hovedkarakter. Han er meget konfliktsky i det her stykke, og han har også rigtig lav status. Han har jo sådan set også angst, og han ender ud af alle de her problemer, som der er ret meget skyld af hans overtalen. Altså han taler over sig selv, hver gang han har en samtale. Og under hele stykket, der har han faktisk meget lav status. Det vil sige, hvis Karoline holder ham fra bøg. Han går meget sådan... og så kan han godt lide at fidget med alt muligt. Og sådan. Han har meget sådan pludselige bevægelser, og sådan, der er ikke så meget, der sådan er stort i det. Nu er vi nået til Connor, som før sin død var sådan lidt sur, kan man mærke. Han var lidt sur på alting. Og det havde måske egentlig ikke så meget at gøre med dem, han var sur på. Det var nok bare mere, at han var sur på sig selv og bare verden generelt. Og så ligesom efter hans død, der bliver han ligesom brugt som den her indre stemme til Evan Hansen. Hvor igen, han er meget sur på Evan Hansen hele tiden, og man kan ligesom mærke, at han er rasende over, at han ligesom har gjort de ting, han har gjort. På den anden side, der har vi Alana og Jared, som begge to udstråler høj status, og de er meget energiske, og man kan ligesom også se det på den måde, sådan, at hans ryg er meget mere rakte, end Evan Hansen er. Han går lidt mere knuppende. Og man kan sige, at det er på en eller anden meget stor modsat til Evan Hansen, især Jared, som ligesom har det her udadvendte energi, og man kan også mærke, at de ikke ligesom er bange for at snakke med folk, og har ligesom ikke den her angst for det, som Evan Hansen har. Man kan sige, at alle de andre karakterer er ligesom meget mere overbevisende og meget mere selvsikre og skræmmende over på Evan på en eller anden måde. Og det giver ham også problemer, fordi han er så konfliktsky, at han ligesom ikke kan sige imod, fordi han bliver skræmt af, hvad folk nu tænker og hvad de vil gøre. Og det kan man også se i den scene, hvor at forældrene, familien Murphy, de tvinger ham nærmest til at sådan bekræfte, at det her brev, det er hendes. Og der bliver han simpelthen bange for, hvad der vil ske, hvis han ikke gør det. Så han overtaler bare så meget. Men karakterernes følelser opstår altså bare ikke i et tomrum. De bliver hele tiden understøttet af scenografien, som er med til at forstærke deres følelser. Scenen var altså kendetegnet med meget minimalistisk opsætning, og den her store drejescene, der var. For eksempel, når vi skulle vide, hvor vi var, så var der maks 2 eller 3 kulisser. For eksempel, når vi var på Evans værelse, så var der 1 seng. Når vi var på skolen, så var der en række skabe. Men det her kan tolkes som en afspejling af Evans indre og psykiske ensomhed. Minimalismen skaber samtidig rigtig stærk fokus på karakterernes følelser og relationer, da publikum ikke distraheres af unødige detaljer. De forskellige elementer, som skærme og projekterede beskeder, integrerer de sociale medier i scenebilledet og understreger deres dramaturgiske betydning. Lyssætningen spiller også en central rolle. Det her kolde og skarpe lys spejler ligesom Evans sindstilstand. Den her bare sådan sårbarhed, han har. Og under talen foran skolen, der bliver den her 4 væg brudt, hvor de laver lys ud på publikum, og de giver en virkelig stærk identifikation. Samlet set kan man sige, at scenografi og lys og multimedier, de her virkemidler, de understøtter ligesom hans sådan, psykologiske udvikling, og ligesom opbygger den centrale konflikt. Forestillingen Dear Evan Hansen er bygget på plottet om Dear Evan Hansen, som han har en psykolog, hvor han skal skrive de her breve til sig selv. Hans klassekammerat Connor ender så faktisk med at tage det her brev i en lille konflikt, hvor at Connor senere den dag vælger at begå selvmord. Connors forældre finder så det her brev, og de spørger Evan ind til,
hvad det kan være. Og fordi Evan nemlig han er virkelig konfliktsky og overtaler sig selv, så formår det på en eller anden måde lige pludselig at ende med, at Connor og Evan var bedste venner. Evan han begynder så at få lidt mere opmærksomhed, han bliver hævet ind i nogle fællesskaber, og han kommer rigtig tæt på Murphy-familien, som er Connors familie. Altså, og så i stykket, så ender det ligesom, så går det videre med, at ham og Alana, de laver det her Connor-projekt, hvor, som der altså gør, at Evan han bliver ved og nødt til at dække mere på den her historie, hvor de var best friends. They were not. Så, og under alt det her sker, der bliver han ligesom tættere på Murphy-familien og nogle af dem fra skolen. Man kommer længere og længere væk fra hans mor, og det han egentlig har tættest. Og altså hele konflikten under det her, det handler egentlig om, at Evan han døjer med det her lav selvværd og det her social angst. Og han prøver ligesom at navigere i det her nyfundet fællesskab, han oplever. Og skal jeg også sige, hvad det ender med? Ja. Okay. Det ender så simpelthen med, at Evan han bliver fanget i sin egen løgne. Og det kommer ud, at ham og Connor overhovedet ikke er bedste venner. Dog finder alle ikke ud af det, men Murphy-familien finder simpelthen ud af, at det er faktisk ikke sandt, det her. Forestillingen er særlig relevant for unge, som er ensomme eller har brug for at blive set. Fordi der er faktisk rigtig mange unge, der døjer med det her om, at de ikke føler sig set og ensomme og står ude for fællesskabet. I Dear Evan Hansen ser vi, hvordan Evan forsøger at skabe plads til sig selv i samfundet. Men han gør det hele gennem en løgn. Det Kongelige Teater skriver selv, at det faktisk er et kærlighedsbrev til enhver, som der føler sig ensom, som belyser virkeligheden af fællesskaber. Afslutningsvis så er forestillingen det vi kommer til at tænke på ved forestillingen er konsekvenserne af ensomhed og den utrolige magt af løgne, som løgne har, og vigtigheden af at være ærlig. Når vi samler det hele, så kan vi se, hvordan både spillestil, scenografi og dramaturgi tilsammen gør, at forestillingen er relevant og vedkommende. Og netop derfor efterlader den et stærkt indtryk hos publikum.